Det er i Mitrovica, og vi vil gerne vise anden halvleg af Brasilien-Arsenal. Ja, det er en sjov gang, vi fører 5-2. Der er en kontramulighed til Alex Pato. Nej, hvor er det tæt på mig. Så kommer vi ikke. Gonzo. Han tager en ordentlig træk. Så tager vi afslutning. Oj, goal! Ulrik Fred Ramirez. Wow. Skal I lige se mig om igen? 6-2. Og det falder med dig sæt. Brasilien mod Arsenal 6-2. Til mig. Selvfølgelig. Ja, de gik desværre ud. De er nogle nørder. Ses i vores næste afsnit. Hej hej.